Hej kære ven, du er simpelthen den første til at modtage mit levende nyhedsbrev. Jeg kom pludselig i tanke om, at det var måske en meget god idé, fordi jeg kunne nå at få sagt nogle flere ting, og du kunne få lov at hilse på mig, sådan live, i stedet for at jeg sidder og skriver til dig. Og også fordi der sker rigtig meget nyt, så hvorfor ikke bare springe ud i det og forsøge sig med nogle små videoklips. Så det jeg gerne vil fortælle dig lidt om, det er, at du måske godt ved, at jeg har været sådan en tur nede i underverdenen, som man kan kalde det. Nogle kalder det en krise, nogle kalder det vendepunktet, men jeg føler virkelig, at jeg selv var en tur helt dybt nede i mit eget meget ubevidste og rode lidt rundt, og jeg havde det mildest talt ikke særlig godt hele efteråret og det meste af vinteren. Men der er kommet noget rigtig godt ud af det, fordi det jeg fandt ud af, det var, at jeg aldrig rigtig havde lyttet til mine egne behov. Det havde altid været andres behov, som jeg havde prøvet at opfylde, og lige pludselig så var der simpelthen ikke mere at give af for mig. Så det har jo altså gjort, at jeg lytter. Jeg lytter til min krop, jeg lytter til mit humør, jeg lytter til, hvad kroppen har at sige til mig, at den har lyst til, hvad jeg har lyst til at fornøje mig med, hvad jeg har lyst til at fylde mig med. Og det kan være alt lige fra en løbetur til at læse en god bog, sidde og hygge mig med mit strikketøj, snakke med en god veninde, meditere og være sammen med mennesker, som jeg holder rigtig meget af. Der kan være rigtig mange ting, som fylder mig. Og det at lave det, jeg holder allermest af, det er jo en af toppunkterne. Så jeg tænker lidt på, om der måske ude blandt nogle af jer, der lytter, skulle være mennesker, som har det lige sådan, at de på et eller andet plan synes, at de mangler noget virkelig væsentligt. Noget virkelig vigtigt i livet. For man kan rende rundt og føle sig som en hamster i et hamsterhjul, eller føle, at livet bare kører af med en, og man nærmest selv fuldstændig har glemt, hvor bremseklodsen den sidder, og hvordan at man kan finde ud af, hvor er min vej til glæde? Hvor er min vej til, at jeg bliver løftet og har masser af vitalitet og energi? Det er jo noget af det, som min erfaring efterhånden har vist mig, at jeg kan hjælpe mennesker med. Jeg har jo mange redskaber i min værktøjskasse. Jeg har astrologien, som giver et indblik, sådan rent intellektuelt, altså hvor er du henne i livet lige nu. Jeg har healingen, som går dybt ned i både krop og celler, og ind på det følelsesmæssige plan, og kan forløse og hele og give et rigtig stort løft til de ting, som ligger måske meget ubevidst i os. Jeg kan hjælpe med at tale med indre dele i dig, som du selv får kontakt med under sådan en session. Små dele, som er ulykkelige, det er små dele af dig simpelthen, som er blevet efterladt et sted i mørke. Et sted, hvor de er bange og utrygge. Så hvad er mere oplagt end at tage dem op og tage dem i din favn og give dem den næring og lytte til dem, så de kan blive en integreret del af dig og vise sig fra nogle meget, meget positive sider. Og så har vi jo den sidste del, som er det, jeg kalder en kanalisering, hvor jeg simpelthen stiller mig til rådighed og åbner mig for det, der måtte komme til dig. Så det er fra åndelig plan, at man kan få nogle indsigter til at hjælpe videre i den situation, som du er i lige nu. En god cocktail, og måske er der kun brug for nogle af tingene, og måske har du brug for lidt af det hele, og måske lige frem et helt forløb. Men du kan læse mere om det inde på min hjemmeside, og der ligger links med i denne her mail, hvor du nemt og hurtigt lige kan klikke ind på det, du har brug for at vide noget mere om. Så hvad er dit liv egentlig værd? Det var sådan det spørgsmål, jeg kom til at stille mig selv, og fandt ud af, at jeg havde faktisk aldrig rigtig prissat mig. Jeg ved godt, man kan ikke sætte kroner og øre på ens liv, men man kan finde ud af, hvad er det værd, at jeg har det godt? Og det er kolossalt meget værd. Så jeg kan også røbe for dig, der lytter her, at jeg faktisk har været ude og investere vildt mange penge i et forløb. Og det er virkelig sådan et beløb, som suger i maven. Og førhen ville jeg aldrig have smækket så mange penge i et projekt. Men det har jeg valgt at gøre. Og ved du hvad? Det løfter mig. Det giver mig så meget energi at vide, at der nu står en ressource derude et sted i Danmark, som vil gøre alt for mig og hjælpe mig igennem det, jeg har svært ved lige nu. Og det er bare kanon. Jeg kan mærke, det rykker, og jeg kan mærke, det er glad. Jeg bliver rigtig glad. Så det med at investere
i noget af det, der kan hjælpe og bane vejen for en, det er saftsuseme en god idé. Og hvor det så end er, du lægger dine penge, og hvor du lægger din energi, det er jo op til dig. Så vil jeg gerne fortælle, at jeg faktisk har et dejligt weekendophold, om man så må sige, et lille mini-retreat på Sydfyn her den sidste weekend i marts. Meget i relation til det, jeg har talt om. Jeg kalder det tænd din indre regnbue. For hvis der nærmest er sort-hvid på alle kanaler, så er det måske ikke så underligt, at man går og hænger med næbet, og andre synes, man er lidt slatten og halvkedelig at være sammen med. Så jeg kan tilbyde dig en forrygende weekend, hvor der bliver lavet en masse bevægelse. Vi er inde og arbejde med nogle af de her ting. Du får et astrologisk lille indblik i, hvad sker der lige nu, sådan generelt på den kollektive side. Og vi får lavet en masse gode åndedrætsøvelser, og vi skal have det sjovt, og vi skal snakke dybt, og vi skal være sammen på en rigtig dejlig måde, så at vi bliver beriget af hinandens selskab, og at du kan gå derfra og er glad og løftet, og har fået et skub i den retning, som du lige nøjagtigt har brug for nu. Så læs også mere om det her retreat-kursus, Tænd din indre regnbue, på linket her på mailen. Og så er det jo heller ingen hemmelighed, at jeg jo er emigreret til Sjælland for snart 5 år siden. Og det er heller ingen hemmelighed, at jeg savner Fyn rigtig, rigtig meget. Og jeg savner mit netværk, også selvom jeg har fået fantastisk dejlige bekendtskaber og netværk her på Sjælland. Så kan jeg godt mærke, at mine fynske rødder ikke slipper så let. Så nu er det kommet i stand, at jeg her hen over foråret vil være på Fyn 3 gange 1 uge med cirka en måneds mellemrum. Så jeg glæder mig bare helt vildt til at komme over til jer og være lidt oftere. Og efter sommerferien regner jeg med at finde noget mere permanent, hvor jeg kan opholde mig en uge eller så om måneden. Så jeg kan være der for dig, hvis du har brug for et større forløb. Og selvfølgelig så er jeg jo også stadigvæk på Sjælland, hvor jeg også vil lave de her ting. Så der ligger så meget nyt, og foråret er over os, og jeg glæder mig bare så meget til at møde dig derude et eller andet sted. Om det er til en astrologisk snak, eller en skøn powerdance, eller en dyb healing. You name it, jeg er der, og jeg glæder mig bare så meget. Og tak, fordi du har lyttet med, og det her bliver nok ikke sidste gang, at jeg snakker til dig på denne her måde. Ha' det godt, pas på dig selv, og husk at tænke på, hvad er du værd.